Det er blevet tirsdag ugen før Herlev Triathlon, og jeg er så heldig, at jeg arbejder lige i nærheden af ruten. Så jeg tænkte, at jeg lige ville køre forbi og så lige give en introduktion til cykelruten, så jeg selv lige kan teste den. Det synes jeg er ret vigtigt, før man skal ud og race. Og så kan jeg jo også lige lave en film om det, sådan, så I kan forberede jer derude på, hvad Herlev Triathlon, cykelruten og løberuten kommer til at byde på. Atletguiden, den er jo blevet udgivet i den her uge, og i den der kan man altså læse om, at der blandt andet er nogle skarpe sving på cykelruten, men der skulle også være noget vejarbejde, som gør, at man skal sænke hastigheden lidt nogle steder på cykelruten. Samtidig så ved jeg, at løberuten også kan være lidt specifik, så jeg glæder mig til lige at få et blik for, hvordan det hænger sammen derude. Så er jeg fremme her ved Hjortespringsbadet, som det hedder, i Herlev, hvor det hele kommer til at blive skudt af stablen. Jeg har taget min cykel med, så jeg lige kan tage ud på cykelruten, og så har jeg også min løbesko pakket ned. Men vi kan jo lige starte med at kigge på, hvordan selve transition-området kommer til at se ud. Og herinde i svømmehallen bag mig, det er jo her, det hele kommer til at blive skudt af på søndag, hvor vi starter med at svømme, ja, det er 15 baner i bassinet herinde, altså 15 gange 100 meter. Jeg filmer ikke lige så meget derind, fordi der er folk, der bader nu, men ideen er, at vi kommer til at svømme frem og tilbage hele vejen. Først 8 gange, og så 7 gange bagefter. Og når vi så er færdige med at svømme, så vil de to døre, der er herhenne, være åbnet op, og så vil man kunne løbe hele vejen rundt om bygningen her, og så ud til transition-zonen, som altså er herude bagved på parkeringspladsen. Man kommer til at løbe her hele vejen rundt langs bygningen, og så herude, hvor der vil være en indgang til transition. Der vil altså være hegn her, men hernede vil der være en indgang, og så kan man løbe rundt. Og hele vejen hernede langs vil der være cykler, så alle vores cykler og transition-områder vil være hernede. Nede for enden dernede, der kan vi lige prøve at gå ned. Hernede vil der være det, vi kalder udgangen af transition, det vil sige, når vi kommer med vores cykler, så skal vi trække dem ud her over græsset. Normalt tror jeg, de lægger nogle plader ud, som ikke skal trække dem på græsset, men ellers så er det bare ud på vejen derude, og så hele vejen op og rundt. Den tur vil jeg vise jer lige om et øjeblik, når jeg kommer ned til min cykel igen. Men det er altså transition-området, den her parkeringsplads, som i øvrigt er rimelig godt besøgt nu. Her klokken 5 efter en arbejdsdag. Der er mange, der skal i svømmehallen åbenbart i dag. Så er jeg på cyklen, og parkeringspladsen er herinde ved siden af, hvor man altså kører ud. Det er ikke den her vej, jeg kører nu, men det er for lige at undgå at køre over græsset. Men ellers, så kører man altså ud på vejen her. Og så lige så snart man er ude, så er det til højre, og så er det en 10 km loop, som man skal ud på. Nu håber jeg ikke, der er for meget vind i dag, det er der nok, men selve ruten her er en stor trekantet rute, som er 10 km lang. Man kører altså herude på hovedvejen. Der må jeg faktisk ikke køre lige nu, fordi der er en cykelsti til formålet, men hvad gør man ikke for en like på YouTube? Så skynd dig ned og give den her video et like. Men man kører altså rundt her, og selve strækningen er ret flad hele vejen. Den første del her er helt flad. Og så går det ellers ned og bakke på den anden side, som jeg viser lige om lidt. Og så tager vi den derfra. Lige lidt længere op ad vejen, fra du har drejet til højre, så kommer man til det her punkt. Man kører derovre på den side. Men det er vigtigt, fordi det er lige derinde, der arbejder jeg. Så når du ser GN-skiltet på bygningen, så får du altså lige 10 plus ekstra i power boost. Så det giver god karma ud på ruten, når du ser det. Her ved det første store kryds ved Claus Dans Brovej her, der drejer man til højre. Og så er det ellers bare forholdsvis ned ad bakke, hele vejen ned til motorvejen. Den tager jeg med ud på nu, men det er virkelig en skoddag, jeg har valgt at gøre derpå. Nu begynder det også at regne alt muligt. Det er virkelig noget lort.
her vej, der kører man derude på vejen, og den ene vejbane vil altså være spærret af til os. Hold kæft, hvor det styrer derned nu. Nå. Men man skal altså bare lige ud her, og der er altså, der plejer at være godt drøn på. Hvis man er en af de gode, så kan man sagtens ligge med 40 i snit heroppe. Det er den bedste tur på roen, det vil jeg sige. Det er lige her i starten, som man altså rammer 4 gange også. Lidt længere ned ad vejen her, der begynder det altså at gå ned ad bakke. Så det her farten virkelig, virkelig kommer op af. Så der er knald på her, der skal man være opmærksom på sidevindene som regel, der kommer efter de her autoværn og støjdæmpere her. På den sidste del af strækningen her op mod motorvejen, der går det meget lidt op ad bakke. Når man når motorvejen herop, så skal man lige rundt i det her meget skarpe sving her, og så ned hele vejen ned ad den her meget smalle sti. Så her vil jeg på det kraftigste anbefale, at man ikke prøver at overhælde folk, fordi der er simpelthen ikke plads til det. Og især hvis det er glat, og der ligger blade på vejen, ligesom her, så kan det altså blive noget værre rod. Så tag den med ro her, for guds skyld. Vi skulle helst ikke komme til skade på sådan en dag, vel? Når man kommer deropfra og når til enden på den her supercykelsti, så kommer der altså det her sindssygt skarpe sving her, hvor vi skal den vej op. Jeg tror, at stævnelederne gerne vil have, at man kører den her vej ud og så rundt her ude på vejen, så man kører udenom her, i stedet for at køre ind her, som jeg også har set nogen gøre. Problemet med at køre ind her, det er, at der er en kantsten herude på vejen, som gør, at man lige kommer til at flyve ud over den, hvis man har fart på. Og længere op er det ikke bare lige at køre ud på vejen, uden at få et bump med. Så jeg vil altså også anbefale, at man kører den her vej ud, og så rundt ude på vejen. Efter man er kommet rundt om hjørnet, så kommer man faktisk til rutens eneste stigning her, som kommer umiddelbart lige efter. Så man kommer altså fra at være helt ned i fart, til at skulle op ved stigningen her. Det kan godt virke lidt hårdt på den fjerde omgang, men den er altså ikke, den er ikke noget at være bange for. Det er bare med at træde igennem, og så er man op på ingen tid. Og så bliver det altså fladt igen der. Pua. Jeg er tilbage i bilen nu. Efter turen. Hold da kæft, mand. Hvis det bliver så koldt på næste søndag til Herlev Triathlon, så skal jeg da pakket flyverdragten. Det var overraskende. Mine hænder er iskolde. Jeg har sat varme på her på bilen for at få varme igen. Nu vil jeg lige finde min løbesko frem, tage dem på, og så tage en hurtig tur ud på løbeturen, og så skynde mig hjem, fordi jeg skal have varme igen. Det er ikke særlig rart, det her. Jeg håber virkelig ikke, det bliver så koldt her på næste søndag. Ellers så stod der jo i atletguiden, at der var de her plader i forbindelse med noget vejarbejde ude på supercykelstien langs motorvejen, men dem kunne jeg altså ikke se noget af. Jeg stod faktisk ikke ind i noget som helst vejarbejde overhovedet, så jeg er lidt spændt på, hvad de mener, om det måske er noget, der kommer dagene op til, kunne det jo godt være. Men ellers så er der ikke nogen forhindringer andet end selvfølgelig selve cykelstien, som er ret smal. Lad være med at overhælde der, skal man lige tænke over. Og så når man kører ind på cykelstien, og når man kommer ud fra cykelstien igen, så er det altså nogle meget, meget skarpe sving, man skal tage. Så det skal man altså virkelig være opmærksom på. Ellers så ser cykelturen jo helt fin ud, og jeg glæder mig til at komme ud og køre på den igen på næste søndag. Når man kommer ind fra cyklen igen, så stiller man altså inde i transition, og så løber man rundt her, for så at komme ud herover, hvor løberuten så starter. Det første man gør, det er at løbe ud af den her lille cykelsti her om bag hjortespringsband. Og så følger man ellers faktisk bare den hele vejen ud til vejen på den anden side. Og hvis man er nogle af de hurtige, så vil der stadig være cyklister i gang, imens man løber, så man har mulighed for at se dem ude på den anden side også. Det er en meget sjov lille ting, men ellers så består
Løberuten altså er cirka 2,5 km, som skal gennemføres 4 gange på den olympiske distance. Det er en meget fin lille tur på en sti som den her, det meste af vejen, og ellers så er det inde i et villakvarter her om bagved. Undervejs så løber man også forbi golfbanen herude, hvor der som regel er en masse i gang med at spille golf. Så man skal lige dukke sig for kuglerne, som man siger. Efter hovedvejen derude, så løber man her ind på den her sti igen. Til sidst på løberuten, så kommer man op af den her lille bakke her til at løbe ind her til målområdet. Og så er man altså færdig efter 4 runder. Det er den fedeste følelse, og der er rig mulighed for at have folk med til at hæppe. Det er jo i den her grusbane, som man kan se herinde. Den blev brugt i år 2020 under corona, da det blev lavet om til duatlon i stedet for, fordi svømmehallen var lukket. Da de afholdte det, så styrtede det ned i hele weekenden op til, så det her var en stor pløjemark med grus og med vand og alt muligt. Jeg skal hilse at sige, at min cykel brokker sig stadig over, at der er grus i maskineriet, som man siger. Så er vi altså nået til opløbsstrækningen til mål, som altså faktisk vil være lige her, hvor man løber op på den røde løber, og så vil man løbe i mål her omkring rundkørslen. Jeg ved ikke, hvordan de sætter det op i år, men normalt plejer det at være lige her omkring, at mål vil være. Skal man løbe videre, så er det den vej rundt, og så ud på en runde mere. Så er jeg altså færdig med en cykeltur og en løbetur herude i Herlev, hvor triathlonen skal foregå. Jeg vil sige, at tingene gik ikke lige efter planen i dag. Det begyndte at regne, da jeg startede med at cykle. Jeg havde ikke tøj nok på, så lige pludselig var det jo pivkoldt. Mit kamera begyndte at gå ud. Jeg havde ovenikøbet også glemt mine cykelbriller, så jeg græd hele vejen. Vi ved også, hvad det betyder. Det betyder nemlig, at alt det går lige nøjagtigt efter planen til selve triathlonen, og det er jo det vigtigste. Spøg til side. Jeg håber virkelig ikke, det bliver så koldt her, fordi så begynder jeg at få problemer med at holde varmen derude. Det var en kold omgang. Hvis du synes, den her video den var brugbar, så er du meget velkommen til lige at give den et like og subscribe til kanalen, fordi der kommer meget mere af det i fremtiden fra de andre triathlons. Det næste stop i næste måned, det vil være Carbex Mini Triathlon. Og som bonus, så har jeg altså også tilmeldt mig til Køge Triathlon. Den har Rikke også tilmeldt sig til. Så vi kommer lidt omkring her på Sjælland i starten af sommeren. Med det sagt, så vil jeg tage hjem. Jeg skal virkelig tisse, så hjem på toilettet, få noget mad, og så er det ellers videre med træning. Og som altid, så ses vi jo bare i den næste video. Hej hej!